Gamle. Tænker den. Hallo. Jeg tror måske i virkeligheden det der med, at der sker et eller andet, man ikke kan forberede sig på, og sker et eller andet uventet. Og det lyder mærkeligt det der med, at man har brugt ekstremt lang tid på at forberede sig og gå og tænke det hele igennem. Og så alligevel, så det man egentlig jagter, det er jo det der, man ikke kan styre, og det er sådan uventet. Og det tror jeg både for os, men også for publikum, at de øjeblikke, man husker. Der blev sunget tilbage mod scenen og sådan noget fra salen på en måde, jeg ikke har prøvet før. Det er sandsynligt, at jeg kan ikke rigtig beskrive, hvordan det var, jeg stod og så på. Men der var ikke en i den sal, der ikke hoppede i takt. Og det var unge og gamle og alt det, men man ved jo godt, at det kommer aldrig til at ske igen, det der lige er sket. Det kan godt være, at vi spiller nogle af de samme sange dagen efter. Men lige præcis det der, man står og oplever lige nu, det sker aldrig igen. Det er næsten lidt for vildt at stå og tænke over, fordi så ved jeg ikke, om man kan nyde det. Måske først du ikke kan jeg se, så kan jeg mærke dig. Måske først når det bliver stille. vi har meget brug for ligesom at se de mennesker, der lytter. Eller sådan. Jeg kan i hvert fald ikke forholde mig til lyttertallet. Jeg har bare brug for faktisk også at se, hvad sangene kan i en live-kontekst, og se, at der er nogen, der har et forhold til dem. Ja, det er som om, det ligesom gik op for en, at det ligesom er grunden til, at man skriver sangene. Altså det er grunden til, at vi brugte så lang tid på at skrive en plade. Det er jo for at komme ud og spille den.